Hvad hedder vi så videre? Justin! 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 Det er Vinke far. Hej hej! Vinke far. Vi vinker til far. Hej. Hvad læser han ved her? Hej. Kan vink til mig. Ja, kan vink til mig. Vinke, vinke. Se far vinker. Ja, se far vinker. Hej far. Ja, det kan jeg ikke finde ud af det der. Gør sådan der. Mua. Jeg gør sådan. Mua. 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 Mwah! Mwah!